Lad os kigge lidt på bunkerslag. Start lige med at se klippet i almindelig tempo. Bunkeren går ud på at slå bolden ud af bunkeren på en sandpude. Det vil sige, at man skal ikke prøve at få ramt ren på bolden her. Det gælder om at skovle noget sand væk under bolden, så den løfter sig fint hen over kanten af bunkeren der. I opstillingen, der sigter fødderne og kroppen relativt meget til venstre i forhold til, hvor fladet ligesom befinder sig. Så alle sigtelinjer i kroppen, skulder og hofte, knæ og fødder, de sigter en 2-3 meter venstre om fladet. Slagfladen den ligger lidt ned, det vil sige, at den er åbnet, drejet til højre, og den sigter faktisk herover af. Så kigger på det venstre billede, og lige zoomer ind, så kan man se, hvordan slagfladen ligesom er lagt ned, så vinklingen er øget. Og det er simpelthen for at sikre, at slagfladen ikke graver sig for dybt i underlaget, når man udfører slaget. De to linjer, kan man sige, hvor man sigter venstre i kroppen, og man sigter til højre i slagfladen, de opvejer ligesom for hinanden, så bolden ender nogenlunde midt mellem de to linjer. Og den rigtige retning. Lad os prøve at kigge lidt på detaljerne i opstillingen og i teknikken. Fodstillingen er meget bred i bunkeren her. Cirka lige så bred som når man driver. Man skal sørge for at grave sig en lille smule ned med hælene og tæerne, så man står fast i underlaget, inden man udfører slaget. Forsøg måske også at komme en lille smule mere ned i knæene, så man har lavt tyngdepunkt, inden man starter tilbagesvingen. Tilbagesvinget er cirka ligesom et pitchslag, hvor man svinger halvt tilbage, armen til vandret, man knækker cirka til 90 graders vinkling i håndledene her. Og igen, kølehovedets slagfladen skal komme rimelig meget op fra, så den rammer ned i sandet før bolden, og skovler den afsted på en sandpude. Man skal så vidt muligt forsøge at holde slagfladen åben. Vi kan se her, slagfladen er meget åben. Og det sikrer simpelthen, at slagfladen eller kølehovedet kommer ned og rammer på bagsiden og shooter ind under bolden og graver sig fint fri igen på den anden side her. Yes, så nu burde du ikke være bange for bunkeren mere.